Jason. Goddag, god aften, tak jer, Pia Myg og Mus. Velkommen til Megastories YouTube-kanal. Og jeg vil spille mere Amnesia for jer. Så rigtig set er det jo faktisk stadig dag. Ja, okay. Fedt og smart ass. Jeg siger det, men. Og vi har stadig vores bajer. Never mind. Nå, men vi skal finde alle de her krukker. Det har vi fået besked på, så det har vi tænkt os at gøre. Jeg har tænkt mig, at vi skal gøre en skid spørgsmål ud. Jeg kan høre fodtrin. Det er normalt, tror jeg. Smål, så hvis der er derinde, blink to gange. Godt. Godt. Jeg kan ikke huske, hvor vi var inde sidst. Vi har... Det er andet, tror jeg. Spørg herinde. Oh, hvor nice! Åh, oh, cool! Det vidste jeg ikke engang. Hvad vidste du? At der kan komme insekter op på skærmen. Nå, no, det kan der godt. Sjældent, men nogen... Fuck, hvor nice! Nå, lad os tage den her. Åh, oh, nej. Jeg ved det, men jeg kender den her del, så det der, det... Ja, det giver mig ikke chok, så... Kæft, Daniel. Kan du lige bare sige, så rejser han så direkte op igen. Det er ret badass. Tinderbox. Tager de alle tinderbox. Fordi det gør vi bare. Det her, der er noget olie. Man er råber. Vi havde vi lige præcis der. Jeg synes, det er fedt lyd, det der, når man står i mørket, ikke? Så hører man sådan en underlig lyd. Det er hans heart, det er hans heartbeat, og så er det en eller anden lyd, jeg ikke ved, hvad er. Du hører sådan en... Når du står i mørket. I Amnesia. Det ved ikke, hvad det er. Nå, det er som om, at hans hoved konstant bliver trukket ud af. Ja. Nå, ja, hvad er det der? Det ved jeg ikke. For en gang skyld ved Madbone ikke noget spil. Holy fucking shit. Hvorfor kalder jeg dig Madbone et navn? Mathias, hvor det jo kaldes Spias. Whatever, let's just fucking play. Nå. Det her. Whatever, let's just fucking play. Man kan bare se, at jeg sidder der lige ved siden af dig med sådan en cola i hånden. Presser jeg bare den der lille pistol op i nakken på. Surprise, motherfucker. Surprise, motherfucker. Kan vi mangle et? Jeg skød lige ind der, så tog hun nærmest bare en tanko på vejen. Eller bloddrink. Det er... Hvad fuck hedder det? Bloodshot. Amnesien er... Hvad? Amnesia. If an enemy is near, stay out of sight and hide in darkness. Hvad er det der? Hej, monster! Hvad er det? Hvad er det? Hej, monster. Kom og giv mig et kram. Er du bange for mig? Når jeg taber, vender så... Ej. Så kom Dage. Dage Watcher. Dage Robot. Jeg vil bare have et kram. Kom tilbage. Ja. Jeg løber efter monster. Jeg vil bare have et kram. Taber. Hold da. Der er ikke noget med så meget en tinderbox lige der. De er vigtige at have i de her tinderboxes. Eller, synes jeg i hvert fald. Jeg har gennemført det her spil før, og ja, det er fantastisk spil, og det er så fantastisk, at jeg faktisk har gennemført det før igen. For jeg igen. Og med det sagt, jeg nærmest gennemført det 3 gange. Det er ikke så bedre. Hold nu kæft, monster. Hvor var den? Nej, der er tinderboxes. Og vi har 26 tinderboxes. Fan fucking sat. Vi har den derovre, som jeg ikke ved, hvad er. Vi har... Og krumme. Vi har den der, vi har den der, vi har den der, vi har den der. Og jeg har ingen anelse, hvad fuck heldig med det er. Selvom jeg nok den synes, at det kan blive en eller anden crystal clear. Det er sjældent, den er sådan, men det er godt, den er sådan. Er der ikke crystal clear der, hvor du ikke ser underlige ting og sådan noget? Nej, men jeg synes altid, at Amnesia er nok det bedste gyserspil, jeg har spillet. Jeg er ikke så meget til gysersangeren,
Men da jeg startede Amnesia op for første gang, det var sådan, altså, det var sådan noget, du kigger lige rundt om hjørnet, men så finder du ud af, hvad der er rundt om hjørnet, så fuck hjørnet, ikke? Men altså, jamen, det er virkelig sådan noget, og jeg elsker Amnesia for det, fordi det er ikke sådan noget, oh shit, der er monster her, tag et shotgun og pff. Nej, her er sådan et, hvad hedder det, her monster, enten løber du og gemmer dig, eller så er du bare færdig. Det er fedt, og ja, jeg har ingen bukser på, fordi jeg er for retard, og fordi jeg er for dårlig til at tage bukser på. Det er derfor, jeg så spiller en Amicia. Chat shark. Crystal clear, few custom bliver det. Det er da bare det dårlige. Nu begynder det at spille for alvor at gå i gang. Fordi at når du først går igennem den her del, så begynder der at komme monstre. Og det er fedt, skal jeg lige så sige. Hold op, væg. Vi skal her ned og tjekke efter et eller andet. Jeg finder de her tinderboks ud over her. Jeg husker sidst første spiller havde én tinderboks hele tiden og sådan noget. Jeg brugte gerne mine lanterner på den, så jeg skal ud. Hvad det er? Godt. I kan bare pause, hvis I har lyst til det. Ej, den der lige der, noget olie. Det går godt, vi har næsten vores inventory fuld faktisk. Det er godt spil. Hold kæft. Cool bride. Okay, stop. One day I will return. If it weren't for the thought of you, my love, I wouldn't be able to go on. When I find myself doing terrible things, I take comfort in you. As long as I'm there, then I get it. Fordi det er ikke det, der er. Så der er vi tager dig som lyst papir. Kan I læse bare, hvis I har lyst. I pause, hvis I har lyst til det. Og læser. Lad os beskylde, hvis I har lyst. Det er ikke sådan noget ildende bare, fordi nogle gange så står noget vigtigt, andre gange så er bare sådan noget effekt. Det her, nu skal vi over. Og velkommen tilbage, Mathias. Okay, jeg er i gang med at være The Ultimate Cup Killer. Okay, og vi er fucking lige glade med. Monster, hold kæft, jeg arbejder. Tak. Har du hørt mor på vej, du? Altså. Okay, let there be light. Let there be more light. And more light. And more light. And more light. And... Newsflash, fjolser. Lad mig give jer hen ved en bil, der kan ikke blive bedre. That sucks. Okay. Nej, de var dumme nok det der. Ja. De der sådan, der er 15 politi eller sådan noget, ikke? Og halvdelen af dem, de er sådan stakket. Det vil godt være, at vi trykker stak op, ikke? Jeg vil sige, i bund og grund til rene penge, de bare sådan, ja. Sådan en politibil. Jeg står og venter på, at jeg sådan rejser mig, fordi jeg sad bag ved skudsikker glas. Right. Han spiller Deus Ex Human Revolution, hvis... What the fuck is happening here? Badass. Gå tønde, den retning. Har I set min stole? Her, tønde. Hvad? Jeg er så sød med tønderne, jeg giver den lille hat. Så du kommer med mig, fordi du har sådan en awesome hat. Du taber hatten! En stor spasser. Det nytter ikke at breakdance. Du har tabt hatten, du er skilt til Mona Lisa. What the fuck did just happen?
Never mind. Okay, nu nu er det sig selv. Lad være med at jo, jeg er ikke sikker på, hvor mange fuck. Miner der er. Nej, så hvis jeg løb ud, og så troede det var den splitter, der bare stod i smak. Det er fordi, jeg tror, jeg så spiller, fuck hedder det, Half-Life. Hvor man skal trykke E for, det er ikke engang Half-Life på computer her. Genius me strikes. For first time in the entire world. Nej, men altså... hvad? Oj, jeg er hjemmelavet chokoladekage. Hjemmelavet chokoladekage. Fuck dig. Take out Jacob White. Men altså, det er godt, vi har 31 tinderboxes. Og vi har olie. Og vi har og vi er syre. Sådan. Det skal bare drikke. Husk det, børn. Drik det. It's tough and plain. It cannot be torn by hand or tools. That's what she said. Refinery. Fuck, ugh. Jeg fik en achievement. Du ved godt ham der Jacob White, ja. Den der botnakken, så der er jo en position, hvor der har den der giftbombe, ikke? Der er en achievement for at gætte koden på bomben, altså du skal, du må ikke desarmere den ved at sluge på den, du skal desarmere den ved at bruge kodepanelet. Og koden er altid 0000. Genius. Apart of that, den kan tage alt sorts. Okay, vi har 12. Au. Jo. Nu ved jeg, jeg kan faktisk ikke huske, hvad fuck der sker. Men altså, grund til, at jeg har lyset tæt, det er sådan, at I kan se mit ansigt, når jeg bliver bange. Og det sker sådan konstant. Så lige på vis. Det er en lille kælder. Men I skal ikke tro, at jeg er et hak bedre. Det er det, som der gør mig så meget bedre end dig. Jeg har ære. Godt være, at jeg er massemorder, ikke? Men jeg er en sød massemorder. Nå ja, du dræber også børn. Okay, men... okay, nu ved jeg, hvad der sker. Der kommer et monster. Og jeg kan vælge at kaste ting efter den, så jeg dør, og så er det der ikke. Eller jeg kan faktisk vælge at lade det blive der, indtil jeg dør. Det er en fed idé, og ved du hvad, det tror jeg faktisk, jeg vil gøre. Nej, det er campaign. Det er første gang, jeg møder mig, så er det der med de store runde tønder. Og jeg ved ikke, hvor monster er lige nu. Hvad? Mæle. Han råber efter mig, som sætter ned i røvhul, siger han, og så bliver han selv skudt. Flot. Har hans mor lært ham, at han råber af galningen? Det var en god idé. Vi går herhen. Genius me. Men jeg har aldrig prøvet, hvor jeg bare flygtede fra monsteret, så det vil jeg forsøge at gøre noget og se, hvor langt det er bare. Det var det nok ikke så længe, men who knows. Fuel for land, ja. Og hvis det kommer, så bitch fighter jeg den bare ud af lokalet. Og med bitch fighter mere, jeg henter en kat, og så spørger den selv, for min fede kat til at sætte på den. Så håber den giver op. Fuck du af. Stole mand, jeg troede monster var hyggeligt. Fuck du af med her. Ved aldrig hvornår det vipper.
monsteret kan, mønsteret kan komme lige når det skal være. Så, ej, monsteret kan komme lige når det skal være, så... Det er ikke stemmerne. Stemmerne. Men... Stemmerne. Okay, den kan ikke holdes mere, så I er nødt til pausen. Pause. Pause. Please not be there, please not be there, please not be there. Okay. Jeg tror faktisk, jeg er nødt til at stoppe episoden her. Jeg undskyld for, at den blev meget kort, men jeg var meget gerne, at vi spillede så meget som muligt. Og jeg vil ikke have, at mit record går lost. Så vi glemmer ud af spændende gang.